Hej og velkommen til den her video. Nu har jeg min lille søster med igen, og jeg skal lægge makeup på hende ind under hendes arme, så det ligner det hendes arm. Og så fortæller hun lidt om, hvordan det gøres. Nu skal vi bruge, hvad skal vi bruge først, Maja? Vi skal bruge brun creme. Ja. Okay. Fortæl lige lidt om, hvad det er, det bruges til. Til at gøre huden mere brun og sådan noget. Godt. Og hvad er det ellers til? Lad mig lige tænke. Det giver urenheder. Det er godt regnet, og ja, det er det. Rigtig nok. Ja. Hvorfor bruger du en pensel, Maja, og ikke bare fingeren til det? Det gør så forstår man det ordentligt ud, og så vi ser mere ægte ud og sådan noget. Ja. Hvorfor så du egentlig ben? Nå, du bare sidde og kigge. Jeg er virkelig dårlig til at lægge det her på mig selv. Du er ikke selv god til at styre din hånd. Jeg tror, jeg bliver sådan robot, eller lever sit eget liv. Ja, det tror jeg godt. Godt så. Hvad skal vi nu have, Maja? Vi skal have læbeting. Læbestift. Og sådan noget på. Okay, hvad skal vi? Ja, okay, hvad starter du altid med? Læbestiften eller Læbestiften. pinden? Okay. Ej, det er da godt til mig. Nå. Det er da meget godt til mig. Nemlig. Og hvad så nu? Jeg synes lige, jeg skal tvære det væk. Det er røget. Og hvad så nu, Maja? Hej. Jeg skal også lige slippe på en kæld. Og hvad så nu, Maja? Så tager vi det andet på. Og hvad er det? Der er ikke noget bedre. Okay. Og jeg tager den lige på gulvet. Så vent lige lidt, så er vi tilbage igen. Jeg er tilbage. Okay, og hvad var det så, du skulle have på, Maja? Lipliner. Rigtigt. Tror jeg. For det der er generet her. Aha. Og hvad bruger man det så til, Maja? Kan du fortælle mig det? Lad mig lige tænke. Det er til at tegne læberne op. Bare så jeg ved, at jeg har aldrig prøvet at bruge sådan her før. Det ser meget svært ud, Maja. Synes du også det? Ja. Nå. Ej. Jeg skal nok lige gøre det lidt bedre. Det ser da smart ud. Jeg har aldrig nogensinde set dig pænere end det her. Okay, i næste video, så skal jeg tegne et klovneansigt på Cecilie. Det glæder jeg mig til. Nej, det gør jeg. Så må du glæde dig til, at du får din egen YouTube-kanal. Nå, hvad så nu, Maja? Skal vi tage
det her på. Og hvad bruger man det til, Maja? Det bruger man til at tage over øjnene. Er den svær at åbne? Ja. Du har jo ikke 4 hænder, Niklas. Nej, og dine har lige gjort det tumling. Hvilken farve, Maja, bruger du så tit? Jeg bruger tit den her. Den blå der? Ja. Den er også meget flot, synes jeg. Og til mig lige min pinde blå væk. Vi holder lige en lille pause igen. Nu er vi tilbage. Efter en kort pause. Nå, Maja, hvad var det så, vi kom til? Vi kom til, at vi skulle tage, hvad fuck er det nu, det hedder? Ice. Hvorfor en var det, du tog, Maja? Det var den der. Okay, den ser fascinerende ud. Og det er godt med at komme det højt op, kan jeg se. Og du er også lidt nedenunder. Jeg er så god til ham. Jeg har aldrig prøvet at tage på. Nej, det tror jeg heller ikke. Nå. Og ja. Mens min ene gang er der, begynder jeg lige at tvære noget af det her øverst af. Ja, jeg kan multitaske. Okay. Og hvad så nu, Maja? Så tager den der om på, hvad den hedder. En mørkere. Ovenover, eller hvad? Okay. Hvad sker der lige for mig lige nu? Nå, Maja. Jeg troede, man puttede en lyser ovenpå. Jeg troede, ja. Det var hende, der viskede ind i mit øre. Hvad så? Okay, jeg gør det. Det har min anden hånd, og min ene hånd gør det her, og den anden. Jeg ved ikke. Du ser meget pæn ud, Maja. Kan vi ikke bare stoppe nu? Nej. Du skal vise mig dine træk. Så, Maja. Hvad så nu? Skal man til det der? Nej, vi er færdige. Nå, vi skal også det her. Ja, på hvad? Og du var pinden. Nej, basta. Så skør jeg, så hun ligger så bare lige omme på mig. Og nogle gange kravler jeg ind i min arm og gør sådan her. Ligesom hun gør lige nu. Du var ikke dommer, nej. Det er ikke engang mig, det der. Au. Så er det til. Den er lidt svær at åbne. Du må ikke. Du skal læse dig. Nå, hvad er det så nu, du tager på, Maja? Jeg tager. Det har jeg også sagt engang. Nå ja. Men du kan da godt sige det en gang til for publikums skyld. Nå, okay. Fordi jeg så puder på. Kan du se? Jeg kan stadigvæk multitaske. Nå, hvor bliver det fint, Maja. Husk nu alle sammen, i næste video skal det klovne make-up på Sitte. Jo. Godt så. Hvad så nu, Maja? Nu er vi... Nej, ikke den. Jo, hvad er det, du skal på, Maja? Jeg skal se det der, når man skal til her, og jeg er bange for, at jeg prikker mig selv i året, så er det... Øjenbrynene, undskyld. Jeg sagde... Ja, det var lige min søster, der gjorde det på mig. Jeg vil multitasker lige. Med 2 venstre hænder, eller hvad? Højre hænder. Hey, flyt lige din hånd. Jeg skal lige kunne se det også. Godt, put så make-up på dig selv, Maja. Jeg tror bare lidt, du skal øjenbryn, Maja. Er det meningen? Er det højeste mode eller noget?
Jeg kilder, når jeg tæt på mig selv. Jeg multitasker igen. Ej, hvor er du fin, man. Ja. Nå. Er det meningen, den skal være så tydelig? La, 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 la. Wow. Og hvad så nu, Maja? Skal du have noget mustache? Ja. Okay. Det er også højeste mål, eller hvad? Ja. Jeg skal lige tegne det lidt mere tydeligt. Ja. Jeg skal tegne en håber Sille. Hvad laver I nu? Okay, jeg har ikke jeg på mig selv. Og det var tak for I dag. Vi håber, I liker denne video, for så får mig lov til. Hvis jeg får 20 likes. Nej. Okay, 10 likes. Hvis jeg får 10 likes på denne video, 10 likes, ikke hør hvad hun siger, 10 likes, for så får hun lov til at give det på mig, okay? Så vi håber for hende, at du I liker det, og for mig er det ikke. Nå, men 10 likes, hej!